Det er sådan, at hvis man spekulerer på, om ens implantat er gået i stykker, så kan man ofte ikke finde ud af det bare ved at mærke på et bryst. Nogle gange kan man godt få en fornemmelse, fordi når man mærker på et bryst, hvor et implantat er gået i stykker, hvis det drejer sig om de bløde implantater, så kan det godt blive sådan en lille smule sådan lidt svampet at føle på, i stedet for den lidt mere faste fornemmelse, man har. Men man kan ikke sige noget med sikkerhed bare ved at føle på det. Det vil kræve nogle ekstra undersøgelser, og nogle af de undersøgelser, man kan lave, det er, at man kan lave en ultralydsscanning. Det er typisk det, vi anbefaler som det første. Den kan med rimelig stor sikkerhed sige, om et implantat er gået i stykker. Hvis man så stadigvæk er i tvivl, så kan man lave noget, der hedder en MR-scanning, som er regnes for at være den bedste undersøgelse for at afgøre, om et implantat er gået i stykker. Men 100% sikker, det kan man ikke være, og man bliver nogle gange overrasket, når man opererer, fordi man tænker, at det er gået i stykker, og så viser det sig, at det er det ikke. Og selvfølgelig også den anden vej rundt.